Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi smage på noget spansk slik sammen med min søster. Vi sidder lige nu på Mallorca, og vi har købt slikket lige her for 20 minutter siden, sådan cirka. Så vi starter med den her. Først Milky Bar fra, jeg ved ikke om det vinder rigtigt, men ja. Det var jeg god til. Okay, sådan der kan Husk, jeg har også lavet den smag på tyrkisk slik. Det er sådan en pige med sådan en hest. Jeg har også lavet den smag på tyrkisk slik, så må jeg meget også gerne tjekke ud. Kan jeg bare tage et andet stykke? Og så smager vi den, og vi vurderer fra 0 til 6. 5. Den har faktisk meget godt. 4. 4,5. Papiret lægger vi bare under her. Her. Den smager faktisk meget godt. Okay. Og vi har valgt, men synes vi skal smage dårligt. Hvad smager du? Næste. Super Baby Bottle. Agtigt. Uden pulver. Ja, man bliver faktisk tørstig af det der. Skum det. Vi har 4 stykker slik mere over den her. Ja. Ej, det kan bare den her ved siden af, så putter jeg alt skralden ned i glasset. Det her kan jeg hvad vil alt det her papir ned af? Okay. Og så skal tjekke vlogsene ud. Skal jeg bare starte eller hvad? Jeg starter. Nå, jeg ved hvad det er til. Ved, man skal gøre sådan her, man skal gøre sådan her. Og så dyppe den ned i pulver, og så. Det smager godt. Det smager godt. Den er god. Du skal faktisk ud på den, så den bliver både sådan. Det kan. Det smager faktisk meget godt. Nu er jeg også noget. Og det er også lidt surt. Bare lidt. Prøv at se, sådan på sådan. Altså, jeg tager lige sidste gang. Den er meget god, skal jeg. Den giver 5,5. Ja, jeg tror også, jeg giver den 5,5. Den er meget god. Altså, sådan, det er ikke det bedste, men den smager faktisk meget godt. Den smager sådan noget saftvand. Den smager det der ved ben af blandet saft noget. Ja. Den næste, vi skal smage på, det er sådan en... Swirl. Jeg vil med der. Dobbelt på den. Det er faktisk sådan lidt Twix. Det er Twix. Ja, det ligner lidt sådan en Jeg Twix. tror, det er Twix. Jeg tror sådan noget, det er noget af det samme som Twix. Det er der ikke kommer ind i. Den så ud i. Ej, den bruger man ikke så meget. Og den smager lidt sådan tør i det. Altså, jeg kan godt lide den. Det giver den 4. Det giver den 0. Nu ved jeg godt, nu spiser den færdig, men... Den er faktisk meget god. Okay, ja. 4. Det giver den 2. Jeg synes, den smager lidt af toiletvand. Altså duften. Den bare smager rent chokolade. En ren chokoladebar. Den er bare chokolade. Den er god. Den får en 4. Nej, hvad var det, jeg gav den? 4. Okay. 2 herfra. Næste.
grisemad. Og lækker til. Skud ud til vores Dairy Milk Buttons. skud til vores hund, der også brønder ligesom en gris. Nu bliver det sådan en masse knapper. Så I kan se. Det ser bare sådan. Knapper. Skål. Den får. Jeg synes ikke, den smager noget. Jeg giver den 2. Den smager grøn, den smager fint nok. Ja. Den smager ikke noget. Og næste. Næste er de her cookies. Chips af høje. Minis. Sådan 12 små cookies. Det føles meget små. Okay, de ser meget pebernødsagtige ud. Se, hvor meget ligner pebernød. Chokoladestykker i. Ej, det er pebernød med Prøv chokolade. lige se, hvordan det ser ud, hvordan chokoladefarven, den ser lige sådan leverpostej. Den synes jeg ikke smager godt. Ej, jo. Nej, den smager faktisk okay. De er gode. Vi får 6 fra mig. 6. Vi får De er gode. og 6 fra mig. Hvis vi skal til Spanien, det er i hvert fald ikke noget, vi har set i Danmark. Men hvis vi skal til Spanien, så husk at købe dem her. Hvis I ser dem, så køb dem. Så behøver vi ikke have mere. Jeg mener, køb dem. Og det sidste stykke slik i dag er den her. Crunchy. Det var Crunchy. Vent, det er fra det samme mærke, som den her trøje. Du kan se det her guldmærke her, det har den også her. Det er samme mærke som den her. De laver noget okay slik. Jeg åbner. Det er lidt ulækkert ud. Jeg vil ikke kigge. Jeg tager bare en. Med honning. Den er god. Ej, jeg brækker den over. Jeg synes, den er god. Den er god. Jeg synes bare, det hele smager godt. Det er chokolade med honning. Den krummer meget, når man brækker det af. Prøv lige at se det. Ja. For det er hårdt. Nu må jeg få resten. Tak. Nu er det blevet tid til, at vi skal vælge yndlingsslik til jer. Mit er den her. Og mine. Det var de her cookies her. De er jo bare gode. Vi tager lige en tår af vores yndlingsslik. Vi tager lige noget af vores yndlingsslik. Jeg synes også, at den smager godt, men den her, den så godt sender. Men jeg synes jo, den er den bedste. Ja, Nej, jeg synes, det er cool. jeg synes ikke, den her. Kan du lide den? Nej, jeg kan godt lide den. Jeg kan bedre lide cookies. Hun bliver også med i videoen, der hedder Trampoline. Hvad er det for den her, Line? Ja. Ja. Tak fordi du så med på videoen. Like, kommenter, abonner og del med dine venner. Okay, ja, vi ses i hvert fald bare igen i næste video. Og så husk at tjekke vlogsene ud. Og så husk at tjekke Tyrkisk Slik ud sammen med Pelle og Noah. Ja, vi ses.